skal kigge på bugserliner, og det jeg har her, det er en bugserline fra Northwater. Den hedder Dynamic Seatow Pro 50, og det er en bugserline, som er kommet her i 2014. Jeg har brugt den et halvt års tid og har efterhånden gjort nogle erfaringer med, hvordan den virker og hvad det her system det kan. Men før jeg løfter sløret for, hvad jeg har ændret på min egen bugserline, så vil jeg lige gennemgå, hvordan den her bugserline ser ud, når du køber den fra butikken, altså det du får, når du tager den ned af hylden. Bugserlinen her er tænkt til at være en platform og et redskab, som du nemt og behændigt kan ændre på. Og det gennemsyrer ligesom hele konstruktionen. De ting, der er lavet på den, er primært lavet, så de kan modificeres og ændres til dit behov. Hvis vi tager og kigger på tasken her, god kraftig nylon, refleksstribe og en gul synlig farve. Og så er bæltet lavet sådan, at der ikke er noget spændet her, der er syet fast. Det vil sige, at spændet kan flyttes fra den ene til den anden side af bæltet, og du kan sætte det, så du nemmest kan udløse bæltet med højre eller venstre hånd, afhængig af, hvad dine præferencer er. Quick release er, som den skal være. Der sidder det her røde håndtag på. Det er meget fint. Selve posen åbner op med sådan en velcro-lukning. Og posen i sig selv har sådan et segment her med net, som gør, at vandet nemt dræner ud af den, når vi har været ude at bruge bugserlinen og har pakket den sammen, hvor den skal drøbe af. Hvis vi så kigger på selve linen, så har vi her inden fra bæltets side, det første vi kommer til, en elastik, en shockabsorber. Det er sådan en simpel elastik her, der lige er trukket over med et stykke stof. Den kan man tage af, hvis man synes, man ikke har brug for den. Linen sidder fast i her. Og der kommer så de her 50 fod eller 15 meter line, som så rigeligt dækker det bugseringsbehov, som vi typisk har i Danmark. Her der har vi så arbejdsenden af linen, karabinen. Det første vi kommer til her, det er en skumflyder, der lige holder karabinen op i vandoverfladen, fordi det er en stålkarabin, som synker. Skumflyderen her, den sidder på linen, monteret mellem nogle knuder, og afhængig af, hvor du gerne vil have den placeret, så kan du binde knuderne, og så skubbe den her skumflyder her hen over knuderne, så den sidder der, hvor du gerne vil have den, og det kan gøres med lidt behændighed ude i marken. Meget nemt og behændigt. Skumflyderen, som sagt, og så karabinen her, en god, stor, kraftig stålkarabin, der har en tilpas god størrelse til, at du nemt kan åbne den med kolde hænder eller med handsker på. Og det system, jeg har her, det er et tilsvarende bugsersystem, som jeg har brugt i et halvt års tid. Det har jeg lavet nogle små ændringer på, dem vil jeg lige vise jer her. Det første, jeg har gjort, det er, at jeg har klippet lidt af bæltet, så det passer til min mave, til min livvidde. Og det har jeg gjort for, at der ikke skal være en alt for lang snip, der ligesom stikker igennem det her quick release spænde. Så når jeg tager bæltet på her, prøv lige her, så passer det med, at der stikker et snip ud her på omkring en 10 cm. Og det gør, at jeg nemt og hurtigt kan få bæltet af igen. Selve posen her har jeg ellers bare brugt, som den er. Jeg har taget det her eksisterende pælestik og erstattet med et 8-talsknop. Det skrider knap så nemt og gør, at linen den ikke vil løsne sig over tid. Jeg har set lidt mange pælestik løsne sig, også i træningssituationer ude på vandet, hvor det lige så godt kunne have været en skarp situation. Så har jeg sat en lille karabin på, helt tæt med posen her. Lille stålkarabin. Den bruger jeg til at fastgøre den sidste løkke i sådan en lang bane af fingerstrik. Fingerstrikket er med til at korte linen op fra de oprindelige 15 meter ned til omkring 8 meter, som jeg synes er en lidt bedre arbejdslængde for de fleste formål. Man kan altid løsne karabinen her og lade fingerstrikket kvejle ud og blive langt, så har man en lang 15 meter bugserline. Okay. For enden af fingerstrikket har jeg placeret skumflyderen. Den har lige rykket 2 meter ind fra enden af bugserlinen, for at den ikke skal komme i klemme under dæksliner. Så den er fastgjort her med 2 knuder. Så er der cirka de her 2 meter line frem til karabinen. Karabinen, den har jeg
ændret lidt på, hvordan den er sidder fast på linen. Så i stedet for at have de her knuder, der sidder herop, har jeg brugt nogle stålklemmeringe, rustfri stål, som erstatter knuderne. Og det gør, at den her line den glider lidt nemmere under dækslinen og har knap så stor tendens til at sætte sig fast. Den løse ender snor er lige tapet ned med noget elektrikertape. Hvis du er på udkig efter et nyt buksersystem, så kan Northwaters Dynamic Seatow Pro være en løsning, som er værd at kigge nærmere på. Det giver dig en solid, gedigen platform med de rigtige features på plads, og hvor du altid kan ændre systemet, så det passer til dine behov. Rigtig god fornøjelse med dig derude.